Hej, mit navn er Ali Jimmy. Jeg er ejendomsservicetekniker i Lundtoftegade, og jeg vil hjælpe til, hvordan man kan være selvhjulpen i sit eget lejemål med små fif. Dørtelefon, hoveddør, el, sikringer, varme, køkken og bad. Så er vi nået til badeværelset, og det er gulvafløbet herude, der godt kan stoppe til en gang imellem. Og der vil jeg give et fif til, hvad man kan rense det. Jeg bruger selv sorte gummihandsker, men man kan også bruge noget simpelt som en frysepose eller en affaldspose, man kan tage på hånden. Og så bruger jeg en skruetrækker til at vippe låget op og op med. Og når låget er vippet op, så tager man sin hånd ned i afløbet, og så renser man godt og grundigt hernede og tager ud til et hårrester eller hvad der skal ligge hernede op og ligger i en pose og smider ud i skraldespanden. Men hvis problemet ikke løses, så ringer man til kontoret, og så sender de en ejendomsservicetekniker eller en servicemedarbejder op, som vil hjælpe jer.